Hej og velkommen til abcbooking.dk. Her kan du nemt og hurtigt finde underholdning til din fest, bryllup, fødselsdag, hvad end det er. Her på forsiden, der klikker du opret forespørgsel. Så kommer du frem til vores formular, hvor du opretter din booking forespørgsel. Her på første side, der angiver du noget kontaktinformation, så artisterne ved, hvem de skal kontakte og hvordan de skal kontakte dig. Du skriver her først et navn og en e-mailadresse, som er den artisterne skriver til dig på. Du kan også skrive et telefonnummer, det er valgfrit. Vores artister ser først telefonnummer, når de har skrevet til dig første gang. Så klikker du næste side, og her på side 2 skal du angive noget information om arrangementet. Du vælger en arrangementstype, fødselsdag, bryllup, hvad det er du skal afholde, og du vælger hvad det er for noget underholdning du søger inden for vores forskellige kategorier. Jeg vælger her musik, så kommer der en liste frem over forskellige musikgenrer. Vi vælger et kopiband og en trio. Så skriver du hvor mange gæster du forventer der kommer. Det er altid godt for artisterne at vide hvor stort et arrangement det er, når de skal afgive et bud. Så skriver du en lille beskrivelse af dit arrangement, hvad det er for et arrangement og hvad det er du søger. Det hjælper vores artister til at finde ud af om det er dem der kunne være noget for din fest. Og så klikker du næste side, og så er vi på side 3, som er sidste side. Her angiver du noget praktisk information om dit arrangement. Du starter her med at angive et budget for underholdning til dit arrangement. Du vælger i hvilket område af landet det skal afholdes, og i hvilken by arrangementet afholdes. Listen her er inddelt i postnummer, så det er rimelig hurtigt lige at finde sin by. Så skal du vælge hvilken dato dit arrangement skal afholdes, og der popper en kalender op, så det er hurtigt lige at klikke sig frem til den dato man skal afholde sin fest på. Så skriver du et tidsrum, hvornår du forventer at underholdningen skal foregå, og sidst skriver du et kodeord. Kodeord skal du bruge når du har fundet den artist du vil booke, til at gå ind og deaktivere din forespørgsel, så du ikke modtager flere tilbud. Kodeordet bliver sendt til dig i en e-mail, så du ikke glemmer det. Så klikker du gem, og så er din forespørgsel oprettet, og vores artister kan se den. Så er det bare at læne sig tilbage og vente på at tilbudene kommer, og man vælger så det bedste. Her kan du se hvordan vores artister ser din forespørgsel. Så nemt er det.